Det, jeg har skrevet doktorafhandling om, det er det overordnede emne, det er køteori. Og under køteorien har jeg så fokuseret på en del af køteorien, der er meget anvendt og står stærkt i de her år, og har gjort det siden midt-70'erne og stadig har et meget levende liv, det der hedder matriske analytiske metoder. Noget af det, jeg arbejder med temmelig meget lige nu, det er at bruge nogle af de her køteoretiske modeller i sundhedssektoren. Er et muligt sted, jamen det er akutmodtagerafdelingerne. Fordi der har man jo, at der kommer patienter tilfældigt, varierende i et eller andet omfang, tidsvarierende over døgnet, og så har man forskellige typer problemer, og det er et sted, hvor køteori kan hjælpe med at dimensionere. Noget af det, jeg interesserer mig allermest for forskningsmæssigt lige nu, jamen så er det de her modeller, hvor man beskriver mere end en variabel på en gang. Og det kunne man for eksempel forestille sig, at man kunne bruge i finansielle anvendelser, hvor man har samtidige priser og samtidige kurser på mere end et finansielt aktiv. Og som en lille interessant sideeffekt, så kan det være, at man kan bruge det til at lave en ny model, for, hvor man modellerer aktiekurser med spring. Hvis vi kan komme igennem her og bruge matriske analytiske metoder, så vil det være et nyt, meget fint eksempel på, at matriske analytiske metoder kan gøre formler i køteorien meget mere elegante, men også mere beregningsvenlige.